På Engen i Fruens Bøge er der det sidste par uger blevet hamret, skruet og malet, så teltet til Odense Sommerrevy kan stå klar den 4. maj. Og nu står det 2.000 kvadratmeter store telt klar. Wow, det er stort og flot. Vi havde fået nogle ret høje forventninger, fordi vi har set de der små billeder. Men når man ser det, altså, jeg synes det er så flot. Jeg synes det er så flot. Virkelig imponerende, og jeg har stået i Cirkusrevyens telt flere gange. Men det her, det er jo meget større. God eftermiddag, mine damer og herrer. I dag er der indkaldt til pressemøde, så hele holdet for første gang kan vises samlet. Sådan. Vi vil gerne prøve at ryste posen lidt i forhold til revybranchen, og det betyder ikke, at der er noget i vejen med revy eller med genren. Som jeg har gjort meget ud af at fortælle tidligere, så handler det lige så meget om, for at bevare genren, skal vi også turde forny den. Nu kommer vi så herover og indtager scenen herfra på onsdag, og nu er spillerne i byen, så I kan forvente at møde dem ude i det virkelige liv. Og revygenren kan jeg rigtig godt lide, og har som barn, som mange andre, set en masse Dirch Passer-revyer og sådan noget. Så det er jo fedt at få lov til også at lave det. Så med sådan nogle gode navne, som vi er med her, det er jo dejligt. Hvem er den sjoveste? Det er bare sjovt. Skuespillerne har indtil videre øvet i København, men nu indtager de scenen på Engen. Jamen altså, jeg synes det går rigtig godt med prøverne. Vi har fået gode tekster, og vi synes, vi er rimelig godt med. Altså, så det gør også, at der er sådan en dejlig, forholdsvis afslappet stemning. Det er mere nerverne til, at nu er det lige om lidt, og det er helt nyt, og man vil bare så gerne, det skal gå godt. Jeg er bare rigtig glad for, at jeg er kommet, og jeg skal blive her i arbejdslejr. Og så glæder jeg mig bare til at stå her og lege, og forhåbentlig se sal efter sal vælte rundt af grin. Men for at Odense Sommerrevy kan blive en vedvarende succes, så håber Lars Arvad, at fynboerne tager revyen til sig. Jamen, det er vigtigt, at vi laver en rigtig god forestilling, og det er vi rigtig godt i gang med. Og så er det selvfølgelig vigtigt, at fynboerne, odenseanerne, men fynboerne generelt, kommer op af sofaen og siger, at det her, det skal vi ud og se. Ude på Engen, alle kender Skovsøen, alle kender Fruens Bøge. Så hvis man vil have den revy herude på sigt om mange år, så skal man op af sofaen nu og ud og sige, det støtter vi op om, det vil vi ud og opleve. Så kan jeg ikke se, hvad der kan gå galt, hvis det lykkes. Det er simpelthen så sjældent, at man får lov til at starte en revy op, fordi de fleste revyer er jo over 100 år gamle. Så det at få lov til at starte en ny revy, hvor der ikke er nogen, der hele tiden siger, vi plejer altid, og vi har altid brugt. Det glæder jeg mig helt vildt til, at der ingen plejer. Det eneste, vi plejer at lave, det er, at vi ikke har været her før. Når nogen spørger, om det bliver sjovt, så er man altid sådan lidt forlegen omkring det. Man vil helst ikke sige for meget, men jeg synes bare, vi har skide godt materiale, og så ja, det bliver sjovt. Odense Sommerrevy slår teltduen op til premieren den 4. maj.